Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og velkommen til mit program her, der handler om Simon Spies. Det er en optakt til det foredrag, som jeg skal begynde at holde rundt omkring i Danmark her i efteråret. Det første foredrag finder sted på Graceland i Randers i april måned. Og i det foredrag der kommer jeg ind på forskellige anekdoter samt historien om rejsekongen Simon Spies. Simon Spies han blev født i 1921 i Helsingør og døde i år for 30 år siden, altså i 2014, døde han for 30 år siden. Det er efter at have brugt sit liv 100% op. Man kan sige, at han levede for fulde hver evig eneste dag igennem størstedelen af hans liv. Og alt sammen det stammer fra hans barndom af. Hans barndom var hård. Han var den lille dreng i klassen. Han var den, der var vant til at skulle give de andre børn bolcher for, at de skulle lege med ham, men i det hele taget også for at hjælpe ham. Og han tjente sin første skillinger ved at lave lektiehjælp til de børn, der ikke rigtig kunne finde ud af det. Han var også en ihærdig handelsmand allerede fra barnsben af. Hver eneste dag, når markedet var ved at slutte nede i Helsingør, inden at de skulle begynde at pakke deres boder sammen, der tog han en gammel barnevogn og kørte derned til alle de handlende. Og nogle steder, der var han så heldig, så han fik nogle tomater, kartofler og andre frugter og grøntsager fra de handlende. Og de ting, dem, og i det hele taget også blomster, og de ting, dem kørte han så forbi på sin hjemvej og bankede på hos de fruer, der ikke havde haft tid til at køre ud og handle på markedet. Og så solgte han så tingene videre til dem og tjente en skilling på den måde. Han havde ikke den letteste opvækst i sit liv. I 1919, da hans far, William Spies, han bliver anholdt, fordi han havde taget kassen i det, der hedder Landmandsbanken dengang. Og grunden til, at han så havde taget kassen, det var fordi, at hans mor havde en fabrik, der lavede galvaniseret gulvspanden, og den fabrik gik ikke længere så godt, så man stod simpelthen og havde brug for nogle penge. Der var ikke nogen banker, der havde lyst til at låne dem pengene, så William Spies, han følte, at han havde fået en guddommelig henvendelse ovenfra om, at det var faktisk det rigtige at gøre, at tage pengene fra hans job som kasser i Landmandsbanken, og så give dem til sin mor. Og det var altså nogle 50.000, som han stjal på det tidspunkt i 1919. Det var rigtig mange penge. Helsingør by var rigtig flov over det, der skete, for Spies kom ud af en god familie, og man havde meget med lidenhed med den stakkels mor, der havde en søn, der nu havde taget kassen i Landmandsbanken. Så man forsøgte i første omgang at dysse sagen ned, hedder det jo. Og det lykkedes faktisk også ind til den store Københavneravis, Berlingske, forny som sagen og bringer en artikel om det. Og så bliver Helsingør Dagbladene nødt til at følge trop og også fortælle den sørgelige historie om William Spies, der har begået det her underslæb. Fejlagtigt skriver man i Berlingske Tidende, at Spies, han var 19 år gammel. Det var han ikke på det her tidspunkt, der var han faktisk i 30'erne. Og det er selvfølgelig en skandale. Og den måde, man dryssede skandalen ned på, det var egentlig at sige, at manden han var faktisk måske utilregnelig eller sindssyg, som man også siger. Og derfor bliver han faktisk indlagt på sindssyganstalten i Nykøbing Sjælland. Da han kom ud derfra, lærer han Emma Spies at kende. Hun hed jo selvfølgelig ikke Spies på det tidspunkt. Men han lærer hende at kende, og det bliver en kortvarig fløjt, hvor hun finder ud af, hvor forfærdeligt det egentlig kan være at lade sig forføre af en ung mand på det tidspunkt faktisk, fordi det er det, der bringer Simon Spies til verden. William Spies han bliver kort tid efter igen indlagt på det her sindssyge anstalt, hvor han faktisk kommer til at tilbringe resten af sine dage. Da Spies senere hen han bliver gammel nok til egentlig at købe et hus til sin far, så køber han far, eller tjener penge nok, så køber han et hus til sin far, der ligger lidt uden for anstalten på Nykøbing Sjælland, hvor faren han bor indtil sin død i 1969. Forældrene bliver skilt allerede få år efter, at Simon han er blevet født. Det er jo ikke muligt for en kvinde at stadigvæk være gift med en mand, der tilbringer hele sin tid på en lukket anstalt på Nykøbing Sjælland. Så det var sådan lige historien lidt omkring det. Man kan så sige, at Simon Spies han tager sig faktisk af sin far. Og folk, der var omkring Simon Spies, de siger, at de to de lignede hinanden ualmindeligt meget. Faren kom tit og besøgte Simon op i Rungsted, hvor han havde sine fire villaer op. Og han havde samme interesse som sønnen. Han havde også lidt svært ved at lade de unge piger være i fred. Og selv Simon måtte have fat i ham for at fortælle ham, at nu skulle han altså lade de unge piger være i fred. Han skulle ikke sidde og tage dem på lårene under bordet. Ellers så nød han ellers alle de glæder, der kunne findes i dejlig mad og god vin. Og han,
Da han dør i 1969, der efterlader han 50.000 kroner. Og det får Simon Spies faktisk rigtig meget sjov ud af, fordi de 50.000 kroner, det er penge, som Simon Spies selv har foræret til sin far, og det er det samme med huset, som han havde foræret til sin far. Nu får Simon Spies dem så tilbage igen, men han får selvfølgelig lov til at betale en kækkelig arveafgift til staten, hvilket han fandt rigtig morsomt. Igennem hele sit liv, og nu skal jeg sige, det jeg fortæller nu her, det er egentlig kun lige en introduktion til tingene. Igennem hele hans liv, der forsøger Simon Spies at imponere sin mor. Det lykkedes faktisk aldrig for ham. Hans mor var en meget retskaffen dame, og hun var også kvik i replikken. Og hun blev ved med at sætte nye høje standarder for Simon, som han skulle opnå. Allerede i skoletiden kan han selv erindre, at han kom hjem stolt og fortalte sin mor, at nu var han nummer 2 i klassen. Mor til moren svarede, ja ja Simon, men der er jo altså også noget, der hedder nummer 1. Og så måtte Simon ellers knokle videre for at se, om han kunne blive nummer 1 året efter. Og det blev han så. Da Simon Spies har tjent sin første million, der kommer han stolt hjem til sin mor og fortæller hende, nå lille mor, nu har jeg altså tjent min første million. Mor til Emma Spies, hun siger, ja ja Simon, men der er jo altså også noget, der hedder en milliard. Så måtte Simon til den igen og skabe nogle flere penge. Hun var aldrig nogensinde imponeret over det liv, han førte. Hun havde faktisk helt set, at han havde taget et job som fuldmægtig. Det var dog et job, man vidste, hvad det var. Og så alt det her fjandt mod med alle de piger, og i det hele taget også hans skrækkelige påklædninger. Det var aldrig noget, som Emma Spies hun lærte at sætte pris på. En lille sjov anekdote, som jeg fortæller, inden vi skal over og møde en meget spændende gæst, det er en anekdote fra 70'erne af, hvor Simon Spies virkelig har klaret sig godt. Han har over 1000 ansatte og har tjent adskillige millioner kroner. Han inviterer sin mor og hendes veninder op til en lille middag op i hans villa op i Rungsted. Og der er en mand, der spiller violin under hele middagen, og tjenerne går rundt i sort og hvidt og serverer den dejligste mad for Emma Spies og hendes veninder. Men under kaffen, da hun har fået sin kaffe, så siger Emma til sin søn, ja Simon, så vil jeg gerne hjem. Vil du bede chaufføren om at gøre klar? Og det gør Simon Spies selvfølgelig, og sammen med tre sekretærer, som de hed på det tidspunkt, der, som har fået at vide, at de skal altså klæde sig tækkeligt på, simpelthen ikke noget med nedringede kjoler, eller lovkorte kjoler for den sags skyld, de skulle klæde sig tækkeligt, ellers så truede han med bål og brand. Så går Simon ud sammen med de her tre kvinder og vinker farvel til mor. Han råber, farvel lille mor, og kun chaufføren hører faktisk, hvad Emma Spies hun siger, i det hun sætter sig ind i den store, flotte limousine, siger hun. Herre Gud, tænk, at det skulle gå ham sådan. Og jeg skal så sige, at Simon Spies, det var den periode, hvor han rendte rundt med sin leopardtøfler på, og sin stok og sit store vildre skæg. Så det kunne være, det også var påklædningen, hun hentydede lidt til. Men nu skal vi møde en mand, der faktisk har mødt Simon Spies og har arbejdet med ham igennem 10 år. Hans navn det er Leif Thielemann, og jeg har været ude på Crazyland Randers for at få en snak med ham. Jeg hedder Leif Thielemann og har arbejdet i 10 år sammen med Simon Spies og var konsulent for ham, inden jeg blev ansat af ham. Og jeg var faktisk med til handlen om Flying Enterprise, som Spies købte. Men inden det, der var vi allerede i gang med at lave et charterselskab med fly fra KLM. Men så lejede vi os ind hos Transas Sweden. Og det gjorde, at Flying Enterprise gik konkurs, fordi vi tog simpelthen alle deres kunder. Og da så Flying Enterprise gik konkurs, så sagde vi til Simon, det gør altså bedre betalt, så køber resterne af det. Og hvad lavede jeg? Kontrakterne, jeg har kontrakten med Simon Spies, med hans autograf og det hele her, og hvad vi skulle lave for selskabet. Og så gik vi i gang med at forhandle med Flying Enterprise, med deres sagfører, der kørte konkursbordet, og Mogens Glistrup. Og der har jeg hele kontrakten her. Og jeg har beregningerne på, hvad det skulle koste, hvad vi skulle give for flyene, og hvad vi skulle give for hans gamle fly. Og det blev så inden på, at vi købte. Var det dig, der lavede beregningerne til Mogens? Jeg lavede beregningerne på her. De er her, ikke? Ja. Og her er en kopi af den check, Simon betalte mig. Hvor meget er den på? Ja, jeg kan sige, hvad den var på i dollar. 5.617 dollar og 508 cent.
Ja. Og det fik han hele Flying Enterprise? Det fik han hele Flying Enterprise, og hangar og motor og de gamle fly og så videre. Og der blev nogle af dem solgt ned til Rhodesia af de gamle fly. Okay. Der var mange sjove ting, vi lavede. Men så forlod jeg jo Simon på et tidspunkt og startede op med 3 koflyver. Ja, det var også interessant. Ja, og det var jo en helt anden historie. Ja. Hvordan var det at arbejde sammen med Simon Spies? Det var meget farverigt. Og der skete jo mange ting. Og der skete også mange ting, som han ikke ville have ud. For hans image, det var jo damer og... Og sprut. Og sprut. Men for eksempel, når vi fløj skoleflyvning fra Billund, så inviterede han alle børnene med fra Gabriel Jensens feriekolonier. Og der fik de så is på vejen over og morgenbrød. Og så det var det, som de gik i Legoland med børnene. Og så fik de noget at spise, og så fløj vi hjem med dem igen til København. Og det var noget, han ikke ville have ud, for det passede ikke rigtig ind i image. Ja. Han tog sig også godt af de ældre damer senere hen, der fik lov til at flyve billigt. Ja, det var pensionisterne, og det var simpelthen, når vi ikke havde udsolgt. Så fik de det på en... Vi måtte ikke give det gratis, for det gjorde vi til at begynde med. Men så kom skattevæsenet, okay. Og så tog vi en krone på. Men det var alligevel en god forretning for de gamle. De kunne jo ikke flyve alene, så børn og sådan noget, de fløj med. Og når de så kom frem, så skulle de på udflugt. Så det kom der også penge ind i. Ja. Nu spurgte jeg om, hvordan du synes, Simon Spies. Kan du beskrive Simon Spies som person, som du oplevede ham? Ja, han var meget farverig. Og det så vi jo, når vi holdt høvdingmøder og sådan noget. Men han var meget kærlig. Og jeg ved, at der var en af regnskabsafdelingen, der blev i selvmord. Og da konen, hun fik rejser, og hun fik hjælp og så videre. Så der var han altså meget, meget påpasselig. Og det kan jeg fortælle om om øjeblik, hvad det var. Så på de områder, der hjalp han meget. Men han kunne også godt være hysterisk. Det kunne han. Jeg havde en tur med ham, hvor jeg havde sendt folk med SAS. Og den blev han skidesur over, fordi det var dyrt at købe rutebilletter. Men så når jeg ringede op og rapporterede om morgenen, så fik jeg en skideball, og så hakkede jeg røret på. Og så ringede jeg op igen, og så sagde Simon, jeg vil gerne forklare, hvad jeg har svaret. For hvis vi ikke har gjort det, så skulle alle passagererne være på hoteller, og de skulle besvises, og så skulle vi flyve dagen efter. Og så var vi forsinket igen, fordi det er sådan en snebold, der ruller. Og så fik jeg forklaret det. Så jeg kom på kontoret, så lå der en angorsvætter til mig. Og så står der, nej, du skal ikke ringe og fortælle sådan noget, når jeg ser krokuserne, de gror. Så på den måde, det var hans måde til undskyld på. Og der havde jeg jo mange historier efter, også jeg var holdt op, hvor han var med Jan Schmidt på et krydstogt, og der lagde de til nede i Suez. Og der var Ekorejser lige gået konkurs, så der samlede jeg alle aviserne, for jeg kendte Simon. Aviser. Og dem sendte jeg så ned til Suez, fordi jeg var hjemme i julen. Og var jeg så lagt en sæd i til Simon og skrev, jeg er den gamle kage nu. Og da jeg så kom hjem et par dage efter, så havde Møller Thorsen sendt en kasse Sivas ind til mig, og så stod der for Simon. Det kan jeg også. Ja. Så det var Simon i en nødskald. Ja. Hvordan var jeres høvdingemøder inde på Merkur? Kan du fortælle lidt om dem? Ja, altså, vi mødte jo alle sammen derinde kl. 3 om eftermiddagen.
Og så gik der rundt med, hvad vi havde på tapetet, hvad der var godt og hvad der var dårligt. Og Glistrup var med os. Og ja, det var simpelthen, man reddede det hele op. Og der diskuterede vi også hans stok i sin tid. Fortæl historien om stokken. Ja, stokken, den blev jo lagt, fordi sædet var ledet ved siden af. Hvor der skulle have siddet en pige, der ikke kom, og så lagde han stolen den på. Og det hørte aviserne jo, og så begyndte jeg at skrive, om man havde købt stok til, billet til stokken. Og det sagde han jo ja til, for det var god reklame. Og så på det næste møde, vi havde af høvdingmøde, der blev så diskuteret, hvad vi kunne gøre for at udnytte den. Og et af forslagene var blandt andet, at i den store Mercedes, han havde, så sendte vi stokken til Schweiz, inden han selv fløj derned. Og det gik jo også pressen rundt. Sådan var der altså mange historier, ikke? Men ellers var det vel også alle mulige større ting, man diskuterede på? Det var større ting, blandt andet købet af Flying Enterprise og alt sådan noget. Var det Spies, der styrede møde? Det var Spies, ja, og så kom hver med sit indlæg, ikke? Carl Olsen, som sad på alle kontrakterne ude på rejsebureauerne i Borås og andre steder, så kørte han op. Og så havde man jo fået de her spørgeskemaer, og nogle gange så var de meget dårlige, og så fik jeg en over nakken af Simon. Men det var som regel, når vi var forsinket, og så var folk jo ikke tilfreds med, hvad der skete. Så den kunne jeg tage koldt og roligt. For der var jo det ved, at vi fløj så mange timer, at når vi først var forsinket, så gik den jo videre til det næste fly, og det næste fly, og det næste fly. Og så måtte vi jo køre passagererne ud på drag af færgegård, så de kunne få noget at spise. Og der havde vi samtidig John Mogensen til at underholde noget. Og han var der faktisk den dag, hvor han døde. For der kørte kokken ham hjem, og så lå han og sad han i bilen og var død. Så vi kom hjem til Villa Hof i Drage. Og så har der været mange ting. Ja. Hvordan i filmen med Spies og Glistrup, der har man en vinkel på historien med Flying Enterprise om, at de presser dem ud. Men sandheden... Men passer overhovedet ikke. Kan du fortælle sandheden om købet? Ja, ja, vi har jo kontrakterne her, ikke? Og der blev bare diskuteret, og de ville ikke rigtig sælge aktierne til de kurser, men der var Glistrup jo hård og brutal. Og så, det kan man se ud af kontrakterne her. Og man kan jo sige, at de var jo på røven. De var jo gået konkurs. De var gået konkurs. For der havde jeg jo startet med koflyverne, og der havde jeg Linde, som havde Flying Enterprise. Han ringede jævnligt til os om, kan jeg ikke få et forskud på reparationer af jeres fly og sådan noget. Og det gjorde de også. Og så havde de jo kontrakt med det danske flyvevåben, med deres DC-4. Og hvad var det ved, at flyvevåbnet, de havde jo deres folk, og de stod jo og skrev op, hvor mange timer de arbejdede. Og de kunne ikke lave nogen nummer. Men så hjalp vi dem, men så var det, at vi havde charteret Transair Sweden ind. Og så kunne de altså ikke klare den mere, fordi de mestede Spies og alle de store rejsebureauer. Og hvad var fordelen for Spies ved at købe Conair? Ja, det var, vi var jo i gang med at starte et flyselskab med KLM-fly. Ja. Og der havde vi været i Amsterdam og forhandlet med KLM. Men så var det, at vi kunne få de der tre DC-7'er, som Flying Enterprise havde. Dem kunne vi få billigt. Og så havde vi også hans Argonaut-fly. De blev solgt for $7,000 for tre fly, ikke? Med motorer og det hele. Og dem kunne man så bruge som reservefly. Det var en god handel. Og den var billig. Ja. Og der var lidt ved, at Stønning havde fået de første to fly, men havde ikke noget arbejde til dem. Så dem lejede vi, og dem
lejede vi over til Tranta, fordi vi fløj med Tranta. Og Simon med passagerer, ikke? Er det nogensinde noget at gøre med Eilif Krohrer? Det er ikke rigtigt. Nej. Han var jo typen, der jo ifølge, hvad jeg har læst mig frem til, hver gang spis han tjente 100 kroner, så satte han de 50 kroner i obligationer. Nej. Hver gang Tjerborg-præsten han tjente, så satte han 900 kroner til at købe fly for. Nemlig. Og det var også hans karaveller og Anders Helfstrand, som var cheffilot i Stirling. Han fandt jeg til dem. Han var på landmand over i Sverige, og så kom han over til Tjerborg. Så jeg havde en masse inden, fordi vi var konsulenter inden for luftfart. Ikke? Hvordan var det med... Du var også ude at rejse med Spies to gange, ikke? Fordi han tog nogle gange at bygge et fly om, og så... Ja, så fløj han rundt der. Ja. Var du med på de ture? Ja, to gange, men ikke hele vejen. Jeg stod af inden. For eksempel, der var en, der gad jeg ikke rigtigt. Så der stod jeg i Gran Canaria og blev dernede i stedet for. Og det var der, du også var chef for... Ja, netop. Ja, og der havde vi jo lejet et hus dernede. Og der havde han jo vin og champagne og alt muligt med, ikke? Men der gad jeg ikke at flyve længere. Men ellers var det forskelligt. Den ene tur, jeg var med, den gik til Fjernøsten. Men den anden, den gik ned til Sydafrika. Og der vil jeg ikke med, fordi jeg ved ikke, hvordan det ender, når Simon er med. Hvordan ender det som regel? Damer. Damer? Ja. Og det er ikke så smart nede i Sydafrika. Nej. Og der endte med flyet, det fløj ud faktisk uden tilladelse. Okay. Fordi der havde været damer involveret, og det var ikke godt, der var apartheid. Ja. Okay. Men det var sorte dame måske, eller hvad? Nå, for børn. Det snakker vi ikke højt om. Ja. Men hvordan var det at være sammen med Spinoza? Der var man jo næsten sammen med om dag og nat, når man... Jamen, det var, der var en ganske normal. Og det var Jan Smidt også, som var hans livlæge. Og jeg var bare lidt ked af, at Jan han skød sig selv. For han var altså... en god en. Ja. Og jeg vil tro, at hvis Jan ikke var blevet syg, så er han blevet chef for Simon Spies rejser. Det var planen i hvert fald. Det var planen, ja. Men han skød jo sig selv. Ja, et par uger før Spies døde i hvert fald. Ja, netop. Ja, der faktisk og han gjorde det inde på hotellet. Ja. Men hvad hedder det? Der er også mange, der siger, at Jan Smidt og Simon Spies egentlig havde nok i sig selv, fordi de var på et andet intelligent niveau. Det var de. Det var de begge to. Ja. Var Spies hård over for de folk, der ikke helt kunne følge med på hans Nej. Det var han ikke. Det var han ikke. Der er mange, der siger også, at han kunne være en hård chef. At han næsten kunne fyre folk på stående fod, simpelthen, og give dem skældsord hele vejen ud. Og så andre gange, så kunne han simpelthen forgive dem. Det gjorde han lige for sig, ikke? Der var en, der blev fyret. Det var stationschefen ude i Kastrup. Han var Jehova, og der gik det altså galt med hans søn. Og så sagde Simon, ham kan jeg ikke bruge, for hvis der sker noget med flyene, så kan jeg ikke have en, der ikke vil give blodtransfusioner og så videre. Så ham fyrede han, og så han kunne gå ind og hente pengene. 6 måneders løn ind ved kassen. Men det var ikke hårdt, men det var nødvendigt. Var der meget druk på hans ture? Nej. Han drak med meget. Ja, var det mere et spil for galleriet? Noget af det var spil for galleriet. Men han kunne godt drikke godt. Så. Perfekt. Tak fordi du havde tid til at snakke med mig, Leif. Ja, det er godt. Vi snakkes med. Det gør vi. Det her, det var jo så interviewet med Leif Thielemann, som jo arbejdede sammen med Simon Spies. Og det, vi er i gang med nu, det er et program, der egentlig er en optakt til en programserie, vi kommer til at køre, hvor jeg har et foredrag ude på Graceland Randers, hvor jeg fortæller anekdoter omkring Simon Spies, og jeg fortæller historien om Simon Spies liv.
Og der kommer til at være mange, mange flere ting i, end det, som jeg fortæller jer lige nu og her. Og forhåbentlig så kan jeg huske tingene meget bedre, når vi kommer lidt længere frem, og jeg rigtig har fået jo det her foredrag ind. En af de anekdoter, som vi var lidt inde på i det her interview, det var omkring det med storken faktisk. Og det, der er sjovt med den her stork, der er rigtig mange, der kan huske historien om, at Simon Spies han købte sæde i det kongelige teater til sin stork. Og den rigtige historie vil jeg gerne lige fortælle jer nu. Faktisk er det sådan, så planen var, at Simon Spies skulle have været i teateret sammen med hans tre sekretærer. Den ene af dem hedder Vivi Bergqvist. Og hun har fortalt, hvordan historien rigtig oprandt. Faktisk er det sådan, så Vivi Bergqvist hun ikke gad tage teateret. Det havde hun så egentlig ikke rigtig fortalt Simon Spies noget om, så han havde altså ikke haft nogen mulighed for at finde en afløser. Så hun valgte altså at blive væk fra den aftale, hvor de skulle mødes i teateret. Så Simon Spies han ankommer til teateret, og han går ind og sætter sig på sin plads sammen med hans to andre sekretærer. Og så tænker han, at ja, når nu pladsen er ledig alligevel, så er der ingen grund til, at der skal være et tomt sæde ved siden af mig, eller ved siden af os, så han placerer sin stok der i stedet for. Det er der så en journalist, der lægger mærke til. Han går så over og så siger til Simon Spies, hvad er du nu også begyndt at købe plads til din stok i teateret? Hvor til Simon Spies jo får en gave fra himlen, i det han så siger, ja, jeg synes da også, min stok skulle have en ordentlig plads at sidde på. Simon Spies bliver rejsekong, men det har ikke ligget i kortene, at det var det, han skulle. I ungdomsårene, mens han gik på Regensen, hvor en af hans studiekammerater var Mogens Glistrup, der forsøger han sig faktisk med flere forskellige andre ting. Så en af de ting, som han giver sig i kast med, det er noget, der hedder ferietabletter. Og ferietabletterne, det er nogle kalktabletter. Man er ikke helt klar over, hvad det egentlig var, de havde, udover at de måske havde noget fra kokoplanten, men det kunne også godt være lidt amfetamin-lignende ting, der var i det faktisk. På det tidspunkt gik man ikke så meget op i den slags ting. Men det mest sandsynlige var, at det var noget fra kokoplanten. Og Simon Spies og hans ven Asger Schmidt, som havde fundet på at lave det. Asger Schmidt kendte en farmaceut, der kunne lave pillerne. De gik så i gang med at annoncere for det her i biograferne, og de tjente faktisk styrtende på den her feriepille. Feriepillen den eksisterede faktisk flere år frem, hvor Simon Spies var eneste år, han modtog en check fra dem, der havde overtaget forretningen efter ham, fordi han valgte at fokusere på sine rejser. Så på den måde havde han gang i en butik allerede i en ung alder. Han starter op som rejseleder. Det er ikke fordi Simon Spies er den første inden for charterbranchen. Der er faktisk andre, der er før ham. Og han starter op som charterleder ved at arbejde for andre, ved at tage med som leder og guide på turen ned gennem Tyskland, ned gennem Europa, når turisterne tager afsted for at opleve noget. Dengang var det altså yderst sjældent, at man tog på de store ture sydpå. Det var meget ofte, man bare tog til Østrig, eller man tog til Frankrig, eller man tog til Tyskland på en togtur. Og der var Simon Spies altså med som guide. Men en af de ting, som fik inspireret ham til selv at starte op, det var på en tur til Mallorca. Det var en togtur hele vejen ned til Barcelona, hvor Simon han virkelig var i hoplær og sørgede for at underholde gæsterne, og han var også med til at drikke dem under bordet, når det var nødvendigt. Men han var samtidig stadigvæk et morgenmenneske, så han var den, der var først oppe og tage imod dem, når det var, og han havde aldrig tømmermænd. Ombord på båden til Mallorca, der lå han og sov hele tiden. På Mallorca kommer en tanke om, at perioden her løber frem til oktober. Hvorfor ikke tage og udnytte den periode lidt bedre? Så han begynder at lave nogle aftaler med nogle hotelejere på Mallorca for at udnytte perioden fra oktober og frem til sæsonen igen begynder i marts måned. Og det gør jo, at de hoteller, der ellers skulle stå tomme, de lige pludselig bliver fyldt, og han får altså nogle priser, som aldrig nogensinde før har været set. Men det er en historie, som jeg vil fortælle meget mere om i mit foredrag, og jeg håber selvfølgelig, at rigtig mange kommer til mit foredrag rundt omkring i landet, hvor jeg selvfølgelig altid varierer historierne, så det ikke er den samme historie, man hører igen og igen. Men ellers så kan man her på Østjysk TV komme til at opleve mine foredrag, som vi filmer på Graceland Randers. Så jeg håber på at se jer alle sammen derude, og jeg håber, at den her lille introduktion og mit lille interview med Leif har vagt jeres interesse. Ha' en god dag.